Hej, jeg hedder Dorte. Pis! What? Det er den her, mand. Fuck, det er ham. Fuck, det er ham. Attack plane. Giv me. Eller hvordan spawner over på dig? Nej, men jeg har et jetfly nu. Nu spawner en helikopter. Hvad? Du styrer helikopteren? Der er du. Jeg klikkede bare random på en eller anden helikopter, der kan være flyve, så styrer det. Awesome. Der er du. Jeg kan ikke finde ud af at styre helikopter. Nej, det er også. Jeg tror bare, jeg tager den lettere udvej. Hvordan slår man sin faldskærm ud? Mellemrum. Jeg nåede det lige før jeg ramte. Quickscope! Quickscope! Quickscope er lige en, mens jeg... Bitches! Færdig. Der er ikke en tank på vej herhen. Nej, det er der ikke. Call har fundet døde. Fuck ham. Jamen, den helikopter der. Last man squad. Whee. Hvorfor skal vi også lige være nøjserne? Er vi kinøjsene? Det tror jeg. Fuck, klam. Ah, bitches! Fuck, hvor er han dygtig. Var. Den her ATV holder op i luften. Og jeg kan sætte mig ned under den. Hygge. Jeg når knap og nok fucking sætte mig ind i den, så... Kom her. Fuck ham, jeg var sammen med, ikke? Han har en helikopter kun for at komme op på den ting deroppe. Han hoppede ud. Jeg har den. Det der, jeg kan lande det! Jeg kunne lande der, jeg kunne lande. Jeg kan se dig. Dude, jeg er her. Ja, og der er ved, at skulle ned. Wow. Au, okay, jeg hopper ud. Fuck det. Fuck det. Fuck det shit. Kæft, hvor var du egentlig endelig. Skulle lige tiltrække hans opmærksomhed, mand. Det hele skal bare ikke. Idiot, mand. Det hele eksploderer. Det hele eksploderer. Shit, mand. Kom, vi går over til overtager. Jeg får jetfly. Jeg ved ikke, hvordan man styrer det. Okay, nu har jeg det der klamme styring, du ikke kan finde ud af. Hvordan slår man det fra? Hvad bruger man for at få det der flashpistol på? Det kan du få spil til. Nej, jeg kunne kraftigt til at hoppe ud. Død. Headshot. Headshot. Fuck. Kill den her. Han kører lige forbi os, den tank der. Oh, fuck, nu er jeg, mens du sniper, så er vores spawn, man. Mongoler. Vi skal stå kraftigt med et eller andet ved Battlefield. Det handler ikke om at stå camp. Bøsser, I kan ikke ramme mig med tak. Jeg bruger bare... Jeg advarer med, at jeg vil bruge mit dyrthorn, og så smadrer du mig. Fuck, man så hører bare sådan en nøj, så bare flipper helt ud og sådan, nå, jeg er der, der. Så skal der kraftigt komme efter dig. Flyt der for helvede. Zone, bitches. Ja, bitches. Hvad tror du, der skal allermest? Den der skyder et skud, kæmpestort skud, eller den der lille, der skyder mega mange skud? Hvad fik? Jeg kører det op. Fuck, hvor nice, jeg kan godt med det der solpanel. Nå, ja. Det er en ny verden. Og nu kører jeg oven i et vandpytte. Dammit. Og nu kører jeg ned igennem det her til du tår, de skal ud til du tår. Så.